Hej og velkommen til din digitale kørebog fra Metatrak. I denne video viser vi dig, hvordan du hurtigt og nemt kommer i gang med Metatrak kørebog webportalen. Når du er logget ind, bliver du mødt af dashboardet. Her ser du et overblik over alle dine kontrakter samt deres lokation på et kort. Klikker du på en kontrakt, har du mulighed for at se mere om kontrakten. Du kan herfra gå direkte ind på perioder, kørebog og statistik. I perioder ser du en oversigt over hver måned siden kontraktstart. For hver måned ser du fordelingen af privat- og erhvervskørsel. Når en periode er slut, kan denne godkendes. Når perioden er godkendt, kan rejserne ikke længere ændres. Har du glemt at opdatere en periode, kan den genåbnes efter godkendelse fra leasingselskabet. Du kan nemt vælge, hvilket år du vil se. Klikker du kørebog, bliver du taget til en nem og overskuelig oversigt over dine rejser. Skift nemt om en rejse er privat eller erhverv samt tilføj en kommentar til rejsen. Når perioden er godkendt, låses rejsetypen og kan ikke længere ændres. Dette er markeret med en lås. Du kan nemt vælge, hvilken måned du vil se kørebog for. På siden statistik kan du se relevant kørselsdata for din kontrakt. Du kan flytte rundt på felterne, som du ønsker. Som standard vises der data fra kontraktens start. Du kan nemt vælge en specifik måned. Siden mine kontrakter giver dig en listevisning over alle dine kontrakter med relevant links. I rapportsystemet kan du nemt udarbejde udtræk af din kørebog. Vælg kontrakt, rapporttype, filtype og periode. Herefter genereres din rapport, som du nemt kan downloade. Det var alt for denne quick guide. Vi håber, du får en god oplevelse med din kørebog.